det her, det kommer ikke bag på mig. Det ender galt med den dreng, sagde jeg til mig selv. Og her, det har vi resultatet. Ja, ja, tante Laurine, den vej skal vi jo alle. Må jeg kondolere? Det er kedeligt, når man ikke kan stole på hinanden, ikke? Jo. Jeg har været hjemme hos dem. Der var ingen. Undtagen en gris og en hund, der sov. Det er jo det. Oha, jeg er ked af det der. Det er jeg ikke mindre. Også skuffet. Jamen, det er jo det, jeg føler mig så ung, og det der med hjernedød. Og jeg er altså også kommet i tvivl. Jeg tror ikke, jeg er helt hjernedød. Vi må jo ikke glemme, at der også er en anden part i sagen. Et menneske, som venter, at vi holder aftalen og leverer det, som han ærlig og redelig har betalt for. Altså nu skal jeg ikke sidde her og gøre mig klog, men det har altså stået i det bedste. Altså man kan lige så godt bruge en gris. En gris? Ja, det er det allersidste nummer. Det er jo det, er en gris, ikke? Det er jo menneskets allerbedste ven. Det er jo ikke nogen hund. Jeg ved ikke, hvor mange der tror. Det er mange, der tror, det er en hund. Jeg forstår ikke, hvorfor nogen tror, det er en hund, når det er en gris. Og en gang løb han også hjemmefra og var lige ved at blive efterlyst af politiet. Ja så. En gris. Så er det ikke noget problem. Nej. God fest. Møffe! Møffe! Vent! De har taget Møffe! Slip ham løs! Jeg har ham, de har taget Møffe! Jesus, det er ham. Det er Finn. Han er opstanden. Hvad sagde jeg? Åh nej! Møffe! Gud, ikke lov, Møffe. Bare roligt, jeg skriver lige en check, så skal bare sætte ham.